Vent. Så du fandt den faktisk? Man har vel styr på sit shit, ikke? Aha. Og hvad gik så galt? Gik galt? Hvorfor tror du noget gik galt? Come on, Frank. Noget går altid galt. Jeg havde jo lige lavet mit hidtil største fund. Og så var jeg så dum at tro, at illusionisten er ingen steder at se. Det er fordi, jeg er usynlig, Frank. Usynlighedstalisman. Kan du huske den? Og lad mig gætte. Illusionisten brugte sine kræfter på dig. Yep. Jeg kan godt lide, at han leger med dig i noget stedet. God stil. Dårlig stil. Nå. Så fik han lusket æsken fra dig? Vis dig så din Wuha! Det er min! Det er mig, der fandt den! Ja, men det er mig, der kan samle! Nå ja, hvis han gerne vil have æsken, så lad ham da få den. Jeg havde sådan set taget, hvad jeg skulle bruge for den. Som 7 søren. Imponerende, Frank. Godmorgen, Frank. Så er du altid så længe? Hvad fanden laver du her? Har du siddet og stirret på mig, mens du sov? Hvor klam er du var? Rolig nu. Jeg har kun siddet og stirret på dig i 10 minutter. Eller... Nej, der kan man se. Tiden flyver, når man har det sjovt. En time så. Ja. Hvordan fanden har du fundet frem til, hvor jeg bor? Jeg har ændret adresse og alt muligt. Frank, har du hørt om de gule sider? Ja. Jamen, jeg har sat en forhindring op og alt muligt. Virkelig, Frank. Virkelig. Ja, okay. Men hvordan er du så kommet ind? Der står på sedlen til Frank med store bogstaver. Så læser man ikke, hvad der står, når det er mig, der er Frank. Fuck, hvor du mærkeligt, du læser andre folks beskeder, så bare for du kan komme her og stirre på, mens jeg sover, man. Fuck, mand. Jeg har brugt ind i et hus for at stjæle visumkuglen. Den har jeg så nu. Det med at sidde og stirre på dig, det var bare en bonus. Det var ikke med i plan overhovedet. Det er jo så meget løgn, det der. Okay, måske var den en lille smule med i plan, men det var ikke den vigtige idé. Nej, prøv lige at holde kæft en gang. Du har ikke fundet visumkuglen, det tror jeg simpelthen ikke på. Den har jeg gemt lidt for godt til dig. Frank. Du er altså ikke så god til at gemme lysende kugler, som du selv går og tror. Jeg fandt den, jeg tog den, og nu skrider jeg. Ses, tabere. Frank. Du havde ret. Jeg fandt ikke kuglen. Jeg vidste ikke, hvor nogen grund til at lede efter den, og jeg kunne få dig til at vise mig præcis, hvor den var. Jamen, jeg testede det. Hvorfor snor tracker-talisman ikke rundt? Fordi, Frank, din talisman kun tracker den illusionist, der kan teleportere sig. Jamen, kan I ikke begge to teleportere dig? Nej da. Når jeg deler mig op, så deler mine kræfter sig jo med. Ellers vil jeg jo altid være delt op i flere illusionister. Altså, det forholder sig sådan her. Jeg får usynlighed, blackout, float og evnen til at udlåne biblioteksbøger uden at vise mit lundergodt. Ja, og jeg får telekinese, agilitet, teleportation, som din talisman der tracker, og sound punch. Du ved da heller ingenting, Frank. Tro mig, jeg ved mere, end I tror. Tro mig, Frank. Du ved ikke en skid. Du ved ikke engang, hvad det der er, eller hvad den kan bruges til. Jo, jeg gør da. Det er da sådan en lommelygte til når troldmanden han lige skal ud på job om natten. Okay, jeg ved, den er vigtig. Ja, Frank. Den er meget vigtig. Hej så, Frank. Nej! Men om
godeste illusionisten. Fin besøg, formand. Også. Har du nu stjålet endnu et artefakt for stakkels lille Frank? Ja, selvfølgelig. Hvad har du regnet med? Ja, jeg havde regnet med, at du fik fat i Vitemkuglen i går, så jeg skulle stå her og vente en hel nat til. Slap nu af. Altså, jeg har jo nu. En dag fra jer til at gøre lidt en stor forskel. Det gør det, når man har ventet og ventet. Endelig får man en ejer, som er Theodor, som rent faktisk kan sit kran. Nu har jeg været din informationskilde i 10 år. Hvis det ikke var for mig, ville du ikke være andet end en lille, gemen gadegøjler. Over 2.000 år har jeg været låst fast i en ubevægelig krop, så giv mig kuglen nu, din lille skam. Undskyld, far. Endelig! Efter alt den tid, efter alt den venten, har jeg fået min krop igen. Min sexede krop. Eller med andre ord, en helt normal menneskekrop. Hvor må du ødelægge mit øjeblik? Gå ud og skaf mig noget at drikke, jeg er tørstig. Nej, vent. Skaf mig en af de der sodavandsting, jeg har hørt så meget om de sidste 100 år. Men, skal du ikke have dine kræfter igen? Først noget at drikke. Så skal jeg have mine kræfter igen. Men ved du overhovedet, hvordan du vil kopiere mine kræfter? Bare rolig. Det skal du ikke tænke på. Jamen, jeg tænkte bare, kræfterne er bundet til de objekter, der repræsenterer dem. Spiller du objektet, forsvinder kræfterne. Og jeg har gennemgået samtlige magikerbøger. Jeg har været på Google og RedTube, det snakker vi så ikke om. Og ingen steder har kunnet finde noget om, at det overhovedet skulle være muligt at kopiere mine kræfter til dig. Tvivler du på min magt og min kendskab til magi? Nej far. Det er bare, at du skal jo have alle de kræfter, jeg har samlet ind til dig. Jeg kan bare ikke rigtig se, hvordan du skulle kunne få kopieret dem alle sammen. Sønneke. Kan du huske, jeg fortalte dig, at jeg ville kopiere alle dine kræfter, så vi to sammen kunne være verdens herskere? Ja. Jeg løj. Exorbium! Du har taget alle mine kræfter! Nej, jeg har ladet dig beholde en. Hvis nu jeg tog dem alle sammen, ville du jo blive udslettet. Jeg troede lige, du ville lade mig dø. Nej. Ikke før jeg fik fortalt dig, hvor stor en skuffelse du altid har været. Hvad? Men ser man det. Er det ikke gode, gamle Frank? Dig, jeg kunne se dig i øjenhøjde. Jeg var ved at blive træt af, bogstaveligt talt, at skulle se op til dig. Hvem er du? Jeg er Stefani / von Trotz. Stefani? Nej, hold kæft! Stefani / von Trotz. Tysklands hersker i 82 år. Europas hersker i 111 år. Og hele verdens hersker i lige akkurat 1 time og 27 minutter. Indtil jeg blev forvandlet af troldmanden Fauna til et solur. Gud, hvor jeg hader Fauna. Kan jeg kalde dig for Thomas? Jo, nej, men du kan kalde mig Uret. Det er jeg så småt blevet vant til. Ur? Præcis. Men Frank, du har i sandhed dømt din verden til undertrykkelse. Med mig som jeres hersker. Tak skal du have. Jeg har set frem til den her dag. Nå, men jeg må se at komme afsted. Der er en verden, der skal undertrykkes. Og klokken er snart ved at være mange. Hvordan ved du, hvad klokken er? Du har ikke noget ur på. Frank, jeg har været ur i over 2.000 år. Tro mig, jeg ved, hvad klokken er. Undskyld mig. Kan du ikke sige mig, hvad klokken er? 12. Jeg troede sgu, den var mere.
Kan jeg desværre ikke tillade dig? Ja, det er min skyld, du er sluppet fri, så det vil pine mig til døde, hvis bare ét menneske skulle lide overlast. Okay, 2 mennesker. Jeg er imponeret, Frank. Hvordan fandt du mig? Tracker-talismanen. Du har teleporteringskraften, så jeg kan finde dig. Og jeg bor lige derovre 50 meter væk. Jeg kan se dig fra min køkkenvindue, faktisk. Men det er fordi, jeg er klog, at jeg fandt dig. Frank, du har altid været så indbilsk. Har du joggingbukser på? Hvorfor har du joggingbukser på? Ja, altså jeg har løbet herhen. Jeg skulle skynde mig. Så du skulle skynde dig hen, men alligevel havde du tid til at skifte bukser? Du hørte ikke, jeg sagde, at jeg skulle løbe herhen? Ja. Nå, Frank, nu bliver jeg desværre nødt til at dræbe dig. Men, fordi jeg er sådan en flinkere fyr, så vil jeg lade dig bestemme, hvilken en af mine kræfter, jeg ikke må bruge på dig. Jeg tror, jeg tager telekinese. Dumt valg. Hvorfor? Med telekinese kan du slå mig ihjel på 2 sekunder, altså. Sandt nok. Så nu bliver jeg jo nødt til at gøre det langsomt og smertefuldt. Ja, okay. Det kan jeg godt se. Ved du hvad? Jeg tager mine chancer. Okay. Så hvordan gør vi det her? Tæller du til 3, og så... 3. Fuck. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at nyde det her. God, det her blev alt for let. Og alt for sjovt. Jeg elsker mit liv. Er du okay? Okay, Frank. Jeg giver dig en lille pause. Du får et par sekunder til at komme med et ordentligt modangreb. Lad os sige, du får 10 sekunder. Du får et lille øjeblik. Da jeg så dig tage illusionistens kræfter, så indså jeg faktisk, det var en evne, jeg havde læst om før. Hvis man har en laktivarantkugle, så kan man tage en anden persons kræfter, og man kan endda også beholde laktivarantkuglen, hvis man bliver transformeret ind til et objekt. Ligesom dig. Det nederen ved kuglen, det er, hvis man nu rører ved personen, som har den, så kan man faktisk tage kuglen fra ham ved at sige ansigtsopio laborant! Exopio! Smart træk, Frank. Rigtig smart træk. Og du har ret i din research. Men kuglen virker ikke, hvis ham, der holder den, ikke er magiker. Så det vidste jeg så ikke lige. Nej, selvfølgelig gjorde du ikke det. Men hør her, Frank. Jeg vil så nødt til at fejle dig igen. Og for sent indse, at du har et smart trick op i hjernen. Du har allerede overrasket mig 2 gange i dag. Du får ikke en 3. Hey, du sagde, du ikke ville bruge telekinesiske kræfter. Du lovede fandme. Jeg løg. Nogle sidste ord, inden jeg får dine knæ af og stopper op ned i halsen på dig. Shit. Fint nok. Nej, vent lidt. Det galt ikke. Det var ikke mine sidste ord. Ren og skær nysgerrighed. Lad mig lige prøve at spotte om noget. Hvorfor? Efter jeg sagde, at du ikke måtte bruge telekinesiske kræfter, gjorde du dig ikke bare usynlig. Du har også tæsket mig. Hvad snakker du om? Jeg kan ikke blive usynlig. Jo. Det kan du godt. Gennemsigtig og det hele. Hør nu her, din spade. Jeg har teleportation. Jeg har telekinese. Jeg har sound punch. Jeg har agilitet. Det er det, jeg har. Det er det, jeg kan. Nej, du har... Det er kun den ene halvdel, jo. Den ene halvdel. Sådan! Blackout! Exopio! Nu forstår jeg godt. Nu forstod Frank den. Ja? Vent nu lidt.
Men nu har du jo fået kræfterne. Skal jeg så slås mod dig? Jeg magter det ikke. Okay. Kom. Bare rolig, Frank. Jeg har ikke tænkt mig at slås mod dig. Alt det der verdens herskerstas, det er slet ikke mig. Godt. Hvorfor hjalp du så din far? Fordi han havde lovet mig Australien. Prøv at tænke over det. Australien, Frank. Jeg kunne have været en guruernes konge. Det kunne have været så fedt. Det ville faktisk have været rimelig fedt. Ja, ikke? Men bare rolig. Jeg har tænkt mig at gå tilbage til mit stille og rolige liv som magisk tyv. Okay, fint nok. Men skal vi så ikke aftale, eftersom jeg hjalp dig med at udslætte din far, at du så lige holder dig væk fra alle mine arkeologiske fund? Ja. Jo, det kan vi godt sige. Hvad skal jeg med laktaverantkuglen? Jeg er ligeglad. Smid den i havet, hvis du har lyst. Så længe jeg har den, er der en anden troldmand, der kan komme og tage mine kræfter. Hvordan tror du, min far mistede sine evner at blive til duer i sin tid? Ja, okay. For resten, Frank, så glæder jeg mig til, at vi ses, når du engang har fundet den skæve rubin, som jeg ved, du leder efter. Du lovede, at du ikke ville, at du ville holde dig væk fra mine arkeologiske fund. Jeg løg. Men du lovede. Okay. Tusind tak, fordi du så med. Dette konkluderede Jagten-serien, og vi håber, du kunne lide filmen. Du skal have et tak, fordi du subscriber, og der er stadig masser af ekstra materiale at tjekke ud til den her film. Yderligere, hvis du ikke allerede har set det, så kan du følge os på Facebook og Instagram, begge steder under navnet mdmart.dk.